Den her kampagne, der hedder Altid til stede, det er en af de gode kampagner i mine øjne. Ikke at der er nogle kampagner, der er dårlige, men lige præcis den her, den ligger mit hjerte nær, fordi jeg synes efterhånden i en verden, der er blevet ret kynisk og egoistisk, er det vigtigt, at vi prøver at finde lidt mere sammen og have nogle lidt mere ægte stunder sammen. Og når jeg siger ægte stunder, så mener jeg ikke noget, der indebærer noget med iPads eller fjernsyn eller noget huhej, et eller andet. Jeg sætter rigtig meget pris på hjemme hos os at få læst en god godnathistorie og få læst mange godnathistorier og også blive narret til at læse 5 eller 6 godnathistorier og få sunget nogle sange for min søn. Og jeg mener, at det er en meget vigtig ting, som nogle mennesker glemmer at gøre, man får bare puttet barnet. Men jeg synes faktisk, det er vigtigt at få sendt de små afsted på sådan en drømmetømmerflod med en sang og en historie, og ligesom få kigget dem i øjnene og få sagt godnat på en ordentlig måde. Røde Kors er altid til stede. Er du?